Hej, det er Dennis Farnes Petersen og Zumbela Griskov. Hele januar måned, der kører vi nytårskur. Det vil sige halv pris på udbetalingen på privat leasing. Det gælder Opel Karl, Opel Corsa og Opel Astra. Den månedlige ydelse på Opel Karl er fra kun 15,95 om måneden. Opel Corsa får du fra kun 18,95 om måneden. Så en fin Opel Astra, den får du fra kun 3.095 i måneden. I forbindelse med nytårskur, der holder vi åben hus i Risskov og Greno i weekenden 7. og 8. og den 14. og 15. Så kom ud og gør en god handel. Vi ses.